Det, der står højst på min HR-agenda i de her tider, det er at hjælpe lederne med at være tydelige omkring de forventninger, de har til deres medarbejdere og deres afdelinger. Og de forventninger, de skal selvfølgelig komme helt op fra ledelsen, jo, som skal være tydelige omkring Torms mål, men også om, hvordan vi kommer derhen, og også i øvrigt, hvorfor vi skal derhen, hvor målene peger hen. Jeg tror, det er rigtig vigtigt at skabe tryghed nu her i krisetider. Det er altid, jeg tror, det er vigtigt at være tydelig og skarp på tingene, når tingene er lidt svære. Når det går opad, og det hele er sjovt, og det er nemt, jamen så er der måske lidt mere rum til at være utydelig, så at sige. Ikke at det er mindre vigtigt, men det er nok bare lettere ikke at være 100% skarp. Så når det går ned ad bakke, så skal vi være skarpe. Hos os rummer vi det i vores performance management proces. Og det lyder jo umiddelbart vældig firkantet og meget struktureret med performance management proces, og måske ikke særlig trygt. Men jeg tror faktisk lige præcis, at det er det skaber, nemlig tryghed. Det vi prøver at gøre det til her i hvert fald, det er at sikre, at medarbejderen bruger en del tid sammen med sin leder, med henblik på at blive klar på, hvad er medarbejderens spillebane, hvad er målene, og gøre dem helt tydelige for medarbejderen, for således at skabe tryghed for medarbejderen simpelthen. Og måden, vi har introduceret performance management på her, afspejler også lidt vores tilgang til det. Vi har nemlig arbejdet med erkendelseslærer, og i stedet for bare at sige nogle plusord omkring performance management, og det er godt at have mål, og det er godt at have udviklingsplaner, hvilket enhver sikkert vil ikke anerkende til, jamen så har vi bedt hver enkelt om at skabe et billede af, hvad udviklingen er for den enkelte, og hvad tydelighed og hvad mål kunne gøre for den enkelte. Vi arbejder med motivation for at få den enkelte til at udtrykke, hvad der motiverer den enkelte. Og så derigennem, og derefter har vi introduceret performance management-processen, som i hver enkelt tilfælde rent faktisk har passet fint med de ting, som medarbejderne selv har udtrykt. Og det tror vi altså som sagt på skaber tydelighed og tryghed for vores medarbejdere og gode mål for Torben.